har jeg været ude og prøve den her en del gange. HIKMICRO GRYPHON. Super høj kvalitet. Deres topprodukt lige nu. Allernyeste her. Og det er, der er en del, man lige skal sætte sig ind i. Der er rigtig, rigtig mange funktioner. Der er blandt andet en app til telefonen, hvor man kan optage direkte på telefonen. Hvor man kan bruge telefonskærmen til at se. Men når man lige skal i gang med den, vi har tre knapper heroppe på toppen. Den forreste, det er on-off. Her der er der en menuknap. Hvis man holder den inde, så kommer der en menu frem herinde, hvor man kan bladre i, og her kan man vælge. Man kan tage et billede ved et enkelt tryk. Hvis man holder de to knapper nede samtidig, så optager man, trykker dem ned igen, så stopper man optagelsen. Her kan man zoome digitalt. Så når man kigger i den, så hvis menuen og sådan noget er sløret ind i tallene, der justerer man på den bæreste her, så billedet står skarpt for en. Og så alt efter afstanden, man kigger på, så skal man jo justere det herude, fordi der må jeg indrømme, de første gange, jeg var ude og afprøve den, der synes jeg, på nogle afstande var det utrolig skarpt og detaljeret. Og så på længere afstande eller kortere afstande var det ikke særlig, der synes jeg, det var sådan lidt, hvis jeg kiggede på nogle dyr på 100 meters afstand, så jeg kunne se, de var der, jeg kunne se, der var noget, der lyste op, der var noget varme, men jeg kunne ikke se ret mange detaljer i dem. Der gik det så op for mig, da jeg lige gav mig tid til at læse instruktionsbogen, at herude skal man selvfølgelig justere skarpheden. Så var det lige pludselig noget helt andet. Så jeg måtte afsted igen og have lavet nogle nye optagelser, fordi det ville jo være synd at lave en anmeldelse af det her produkt med nogle billeder, som der slet ikke levede op til kvaliteten, den egentlig er i stand til. Og jeg må sige, på op til 100 meters afstand, kan du se rigtig mange detaljer på dyrene, og kan se forskel på, om det er et rådyr, dådyr eller et krondyr, biler, dyr, hvad det er. Så snart der er den lille temperaturforskel, så er der altså, så kan du se virkelig mange detaljer med den her. Den er nok ikke for de fleste, fordi prisen ligger altså oppe i den høje ende. Men man får, hvad man betaler for, og den er nok hovedsageligt lavet til professionel. Altså, det er grænseovervågning, politi, folk, der skal bruge den professionelt, der er det den her kvalitet, man vil op i, hvor du kan se rigtig mange detaljer. Du ikke kun kan se, at der er en eller anden varmekilde på 200 meters afstand, men du faktisk kan se, hvad det er. Jeg må indrømme, det er ret sjovt at lege med, og ret imponerende, hvad den er i stand til at se. Men nu kommer der nogle billeder her, I kan se for jer selv.